I dag så skal I se en anderledes film. Ja, det siger titlen også lige her om lidt. Og det anderledes i filmen, det går ud på, både der skal lave det, ja, og også den måde, som filmen er lavet på. Fordi at der er nogle gange nogen, der skriver til mig, og så siger, det kan ikke passe, at det tager lang tid at lave sådan en film til YouTube. Nå ja, det tager ikke lang tid. Nej, på en måde. Man kan sige at optage noget her med kameraet. Det tager ikke så vildt lang tid. På en måde. Men der er så en anden ting, som tager lang tid en gang imellem, det er at redigere filmen, og måske få den til, hvad jeg synes, at blive sådan, måske lidt trimmet og spændende og sjov og sådan noget der. Så i dag, så kan I se en film, hvor jeg faktisk overhovedet ikke har klippet noget ud af mine optagelser. Der kommer sådan nogle fedende overgange, og der kommer også lidt musik og noget, men jeg har ikke klippet noget som helst ud af råfilmen, jeg har lavet. Og så kan I så prøve at se, hvad I synes, der er mest spændende at se på. Om det er, når jeg trimmer en film, som jeg synes er rimelig godt, eller om, ligesom i dag, den bare bliver fyret af uden noget som helst. Fordi at det har jeg faktisk kun gjort meget sjældent. Så hygge jer med det! Ja, find noget kaffe eller noget, inden filmen sådan rigtig går i gang. Yes! Velkommen tilbage til Stens Kreative Værksted. Så er det blevet søndag. Og i dag så er jeg overhovedet ikke kommet i gang her ved værkstedet. Fordi jeg havde nogle ting, som jeg skulle have i formiddag og lidt over middag. Så nu er det faktisk gået sådan, at klokken den blev 3, inden jeg kom her ved værkstedet. Og nu har jeg sagt på mange film. Senere så går jeg lige ud i haven og laver noget. Og så er det altid gået sådan, at så er jeg så ikke kommet ud i haven, jo vel? Nej. Fordi jeg har gået og rodet med alle mulige andet skrammel, og har synes det har været meget sjovere. Men nu her i dag, så har vi jo noget modbydeligt godt vejr udenfor. Og så her. Det her, det har været mit termometer udenfor, måler lige nu 21 grader. Så er der nogen, der siger, at det kan ikke passe. Der er noget galt med dit termometer, men jeg tror måske nok, det skal passe alligevel, fordi at lige nu så er det jo sådan, at, måske lige herovre, at føleren til mit termometer, som måler temperaturen udenfor, lige nu indtil videre, bare lægger nede på fliserne her uden for værkstedet. Og lige nu så er den baget i sollyset, det har den så været i en hel del timer. Så det kan måske godt være, at den har en temperatur, der er så høj. Nu kan jeg se, lige nu så skifter den ned til 20 grader. Og i skyggen, om i vores indkørsel, har vi en termel til at sidde udenfor. Den siger, at vi har sådan cirka 7 grader. Så i dag, så vil jeg starte med at lige gå ud og rode med noget ude i haven, som en, jeg skulle have gjort i lang tid. Nu er der måske mange af jer, som tænker, at det er godt nok kæle, at han vil gå udenfor og rode med noget ude i haven, fordi det synes vi ikke er interessant. Men en gang imellem, så laver jeg film om noget, som der er nogen af jer, som ikke synes er interessant, men det kunne måske være, at det var spændende at se det alligevel. Men det, jeg skal rode med ude i dag, ved jeg, at der er nogen af jer, som synes er interessant, fordi at, og det som jeg sagde lidt på filmen i går, jeg skal have kigget på mine kompostbeholdere, ja, og dem har jeg en hel stak af. Jeg har faktisk ikke mindre end 11 kompostbeholdere,
så er der måske nogen, der tænker, det lyder godt nok af mange, fordi at nu har vi ikke særlig stor have og grund og alt muligt andet, men vi har så en masse, vi komposterer alligevel, og hovedsageligt det, som jeg komposterer, det er alle de efterladenskaber, som kommer fra lige nu så kun én kanin, fordi Melanie har en kanin, som lige nu er inde på hendes værelse i vintertiden, og så om sommeren, så bor den så ned i legehuset. Vi har haft to kaniner tidligere, men det har vi så ikke mere. Og der kommer jo en masse savsmuld og hø for sådan nogle kaniner. Ej, der, så i stedet for at køre på genbrugspladsen, så komposterer jeg det. Men sådan noget savsmuld der, det tager lidt lang tid for at kompostere sådan noget sjovt der. Så derfor så har jeg så mange kompostbeholder. Og en gang imellem, så putter jeg så også nogle ting i fra haven af, selvom det egentlig er begrænset, hvor meget vi har for vores have, som vi komposterer. Det meste af det er så i sommertiden for drivhuset og sådan nogle ting. Og for dem, som ikke har set det før, så har jeg jo en stak af sådan nogle blå tynder, som jeg bruger til kompostbeholder. Jeg har lavet film over det før, hvordan de er skruet sammen. Og i dag så skal jeg lige så prøve lige at se, om hvor mange af dem jeg kan få tømt. Jeg har så også en af de der klassiske store grønne nogle der, som man kan få fra kommunen af, som også kører rigtig fint. Og grunden til, at jeg har de der blå tynder som kompostbeholder, det er, at jeg synes, det virker rigtig fint. Også fordi, at så er det nemt at flytte rundt med det. Man kan bare lige knalde sådan en op på en sækkevogn, og så køre afsted med den, når man skal tømme dem og flytte rundt med dem. Så det er sådan set bare godt. Og lige nu så er jeg ved at have et seriøst pladsproblem med min kompost, fordi at, som det måske er nogen af jer lagt mærke til, så er lang tid så hernede ved legehuset. Der har der så stået, så man må ikke kan se nogle baljer, og der står lidt spanden og sådan lidt. Det er helt fyldt med noget af det der savsmuld og sådan noget fra Melanies kanin af. Og det er så fordi her i vintertiden, så går det lidt langsomt med, at ormene arbejder så hurtigt, som de gør om sommeren. Men nu her i år, så har vi jo haft, ja også sidste år kan man sige, har vi haft noget dejligt mildt vejr. Så de der orme der, de har faktisk arbejdet rigtig godt, selvom det er vinter. Så nu vil jeg lige gå ud og flytte rundt på noget der, og så lige se, hvor mange af de der tynder, der jeg synes, jeg skal have tømt i dag. Jeg tror måske, jeg har tre, jeg skal have tømt. Her er der modlys. Her har vi så lidt af samling af mine kompostbeholdere, som står her ved siden af legehuset. Og det er meget smart, fordi at nu når det regner, så kommer vandet jo fra taget af. Landet om på tønderne her, og så kan de vande sig selv. Og nu skal jeg så flytte hele balladen der, så nu skal jeg lige have fat i min sækkevogn. Og der var en, der spurgte mig for ikke så længe siden, om hvorfor at jeg vander min kompost. Og det er smart nok at gøre det, sådan at ens kompost ikke bliver alt for tør. Specielt med det, som jeg komposterer med alle de der savsmuld og sådan noget, det skal have en masse vand, for ellers så gider ormen ikke rigtig at omsætte det. Og nu hvis man går ind og kigger i beskrivelserne af, hvordan at processerne virker i sådan noget komposthalløj, så står der også, at blandt andet, at man skal huske at vande det, og så også, at man skal blande rundt i sin kompost en gang imellem. Det gør jeg altså ikke så tit, det der med at blande komposten. En gang imellem, så gør jeg det. Fordi at jeg har sådan en specielt bygget lille greb, som at jeg lavede til Melanie og Melikken for mange år siden, mens de var helt små piger, fordi de synes det er sjovt at være med far ude i haven, og så skulle de også have nogle haveredskaber, som passede i størrelse, på et eller andet tidspunkt, så gik jeg rundt med en greb, og så sagde Melanie til mig, far, kan jeg ikke få sådan en, der passer i størrelsen til mig? Og så nogen, så vidt jeg ved, så kan man ikke købe sig nogen, så derfor, så krøller jeg selv en sammen. Og den skal jeg bruge lige om lidt. Og nu skal jeg have fundet min sækkevogn, og så flyttet alle de der kompostbeholdere, som står lige ved siden af legehuset.
så fik jeg tømt hele skidtet og fik min fine line op lavet her. Nu har vi så stadigvæk en, som er helt tom. Ja, så det var dejligt. Så er det overstået et stykke tid, i hvert fald indtil jeg skruede med det igen. Og der går nok ikke sådan specielt længe. Og nu kan vi så prøve lige at se, sådan, hvordan det ser ud, når det som jeg fik ud af de her tynder der. Og det er sådan lidt en blanding. Fordi at noget af det, som vi har her, det er rigtig godt. Det er noget af det, der var nede i bunden af en af de der tynder der. Og så er der sådan, der var noget andet her, som var en anden tynde, som ikke var sådan helt klar. Men det går nok alligevel. Og så har vi sådan noget herovre, som sådan lidt en mellemting, som lidt mere... Man kan se farven, at den hele, det er helt mørkt, det der. Det er så lidt mørkere, så det her, det er sådan helt lys. Det er så fordi, at der er lidt for meget ikke omsat træ tilbage i. Men det er nu meget godt, fordi at... Nu så tager jeg hele den her bunke her, og så blander det godt sammen. Så skulle det gerne være rigtig godt. Nok zoomet ind her lige pludselig, ja. Så er kaffepause over, ja. Og nu er der faktisk kun 7 grader varme udenfor. Nu er det blevet en skygge her udenfor værkstedet. Og nu må jeg nok hellere lige gå udenfor og lige sortere lidt i noget af det, som jeg rodet med før. Og så måske lige se, om jeg kan få det til at se lidt pænere ud over alle de der spande og balle, der stod.
Så fik jeg det til at se lidt pænere ud dernede ved siden af legehuset. Bare lidt pænere. Og som I kunne se lige før, så er der nogen, der er glade lige nu. Ja, fordi at de fiser rundt omkring med solsorte dernede lige nu, hvor nogle af de der balder har stået. Fordi de nok kan finde nogle regnorm og noget nedenunder. Og der hopper også nogle stykker rundt i den der bunke der, som jeg smed med lidt kompost ned i køkkenhaven. Så det er meget godt, så for vores fugleliv jo også lidt ud af det. Samtidig med, og nu fik jeg så også gjort en anden ting, imens jeg gik og rodede rundt udenfor, fordi at en eller anden fjollegrund, så har jeg på et tidspunkt placeret en af de der blå tønder, som imellem drivhuset og så hækken nede bagved, sådan et meget træls sted, den stod. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg i sin tid henkastede den der, men den fik jeg også plads til nede bagved ved legehuset. Godt nok så er der nogle stykker af de der tønder, der er nu, fordi der er så mange nu, der ikke kan stå lige nede under taget, så der kommer vand i dem, men nu har jeg så taget de tønder, som er mest omsat ind til videre, og så stille der, hvor vand ikke kan komme ned i, fordi at de behøver ikke så meget vand som de andre, specielt ikke dem, som jeg lige har startet her i dag. Så det er sådan set meget godt. Ja, man kan sige, første dag i år 2023, sådan rigtig ud at lave lidt ud i haven. Det var faktisk helt godt, ja. I stedet for at gå og gemme sig hen i værkstedet hele tiden. Og nu kan jeg så komme med nogle kommentarer om at selvfølgelig er der mange af jer, der vil sige, nej, du skal lave noget for film for værkstedet hele tiden, men nu kan man ikke gå og gemme sig ind i værkstedet hele tiden. Det kan jeg i hvert fald ikke. Og en gang imellem her i de foregående år, der har jeg lavet lidt film om det, jeg går og rode med ude i haven. Og nu kan jeg så lige komme med nogle kommentarer med, om I synes, at I har lyst til at se mere af det, men hvor meget det bliver til at lave film ud for haven af i år, det ved jeg ikke helt, fordi at igen, når man går og laver nogle ting, og så laver filmen til YouTube samtidig med, så tager det 3 gange så lang tid at lave en opgave, som nu hvis man ikke skulle slås med det her kamera her. Så var der ikke mere kaffe. Men det passer sådan set også meget godt. Fordi at nu er klokken ved at være sådan cirka 5, og nu gider jeg ikke at gå og gemme mig udenfor mere i dag. For jeg har nogle ting, jeg skal have ordnet. Fordi i går lavede jeg faktisk optagelse til 2 film. Og optagelsen til den film ligger kun på computeren, og er ikke blevet redigeret og uploadet på YouTube. Og det er så meningen, den film den kommer en gang her i næste uge. Ja. Og nu skal jeg så også have lavet filmen her i dag. Og nu i dag, så skulle filmen jo meget gerne være hurtig at lave. Så derfor så skulle den gerne kunne komme her på YouTube sådan i en rimelig god tid. Så nu har jeg synes, det var spændende for jer at se en lidt anderledes film, end jeg plejer at lave. Og indtil næste gang, så må I dem hygge jer. Bonusklip, ja da! Nu er der nogen af jer, som tænker over, da jeg stod og fjollede med det der kompost ude i haven. Hvorfor jeg tog noget af det der kompost og gravede det op af tynden og smed det op på trillebøren. Og stod og rodede rundt i det, inden jeg kørte det ned i køkkenhaven, i stedet for bare at tage tynden og kørte ned i køkkenhaven og så vende bunden i vejret på den. Det gjorde jeg sådan set, fordi at jeg ville kontrollere det der kompost der. Ja, fordi at jeg skulle se, om der var nogle kompostorm, som jeg kunne tage fra de der tønder der, som jeg tømte, og så putte over i de nye tønder, som jeg startede i dag. Det fandt jeg så, at det var der ikke. der var faktisk næsten ingen orm tilbage. Der var lige lidt. Så derfor, så smed jeg hele møgten ned bagved. Jeg gravede sådan cirka ned i halvdelen af tønden, og så da jeg så ikke har fundet nogen orm, så tømte jeg, som I så på et tidspunkt, resten af noget af det op i trillebøren, men de sidste
to, som jeg tømte, der gravede ned i halvdelen af tynden. Og da der så ikke viste sig, hvad nogle regnorme der, så kørte jeg tynden ned i bagved, og så vendte bunden i vejret på den. Og nu har jeg så ikke puttet nogen orm i de der tynder, som jeg har startet i dag endnu. De får lige lov til at stå og hygge sig lidt et stykke tid. Og så skal jeg så lige have fundet noget guffeliguff. Skal lige have snakket med Anne og pigerne om, at nu når vi får lidt grøntsags ting og sådan noget affald inden for huset af, så skal jeg lige have samlet mig en lille bunke, og så smider jeg sådan noget det ned oven i tynderne, og så skal jeg så lige grave ned i den tynde, som jeg bruger til at normalt at putte de ting i, som vi får fra huset af, fordi der er masser af orm i. Og så smider man lige en klat af de der orm, der er nede i, og så kan det bare stå og passe sig selv. Ekstra bonusklip! Nu hvis der er nogen af jer, som tænker over, hvad for nogle projekter kan vi måske komme til at se ude for haven i år, hvis det altså er sådan, jeg laver dem. Lave nogle film over det. Noget af det, som jeg skal have gjort, det har jeg snakket om før, det er, at en eller to af vores hække skal have trimmet ned i højden. Og det bliver et projekt i sig selv. Jeg var ved at rode lidt med det sidste år, men jeg gik sådan lidt død i det. Så det bliver et projekt, og i forbindelse med det, så har jeg... Jeg har fået en ting til test for Skilla, som jeg vil forsøge at bruge til, når jeg skal trimme de der hækker der, så det måske skulle blive lidt nemmere med noget af det. Hvis ellers, at det virker, det er jeg ikke helt sikker på, men det får jeg se på et eller andet tidspunkt. Og noget af det, som jeg også skal have gjort i år udenfor, man kan ikke sige det sådan have-realitet næsten, det er, at vores legehus trænger seriøst til at skal have noget maling. Og jeg har også noget her på værkstedet, som jeg skal have kigget på. Ja, nogen har kommenteret det igennem tiderne. Skal du ikke snart have kigget på det der? Jo, det skal jeg. Nu finder jeg så ud af, hvad det er på et eller andet tidspunkt. Fordi det bliver også et projekt i sig selv, noget man ikke bare sådan lige går på 5 minutter. Og så har jeg også et andet projekt, som jeg måske skal lave i min sommerferie. Jeg skal først lige finde ud af, om at jeg måske har penge til det. Fordi vores udestue trænger seriøst til en overhaul af nye vinduer, ny dør, beklædning, alt muligt andet. Og jeg har også en lumsk anelse, som jeg måske bliver nødt til at skal have skiftet noget af træværket. Fordi det er bare ikke godt mere. Det bliver sådan et projekt i sig selv. Så nu skal jeg have fundet ud af, om at jeg synes, jeg har penge til det. Ja. Og nu er filmen slut. Ja. Ekstra, ekstra bonusklip! Nu hvis der er nogen af jer, som lurede på, hvorfor stod der skodtrillebøger 2 fra Hjem & Fix på filmen lige før? Det kan I så finde ud af, nu hvis I prøver at gå ind på min YouTube-kanal her, og så søger på skodtrillebøger fra Hjem & Fix. Så er der lidt sjov film og historie over det, fordi jeg har jo 2 af de der skodtrillebøger fra Hjem & Fix. Og nu filmen slut!